Ja, giv en stor hånd til Benny. Benny er en ven, jeg har mødt tilfældigvis med en ven, og så er der til en fest. Så drak vi en øl, og så drak vi to øl, og så tror jeg, vi spillede guitar og drak flere øl, og så blev vi ved her siden her, og vi, ja, han har en god støtte til søndagsdagen. Hvem har vi siddende her? Dennis og Smadermanden. Smadermanden, det er jo Simon. Ja. Ja, yeah, det er jo lang tid, vi har set dig. Ja, ja, men jeg, når Benny spiller, så... Ja, det er godt. Jeg hedder Benny the Bobber, og Hvad så, Bjarne? Ja, Golden Hammer. The Golden Hammer, Bjarne. Golden Hammer. Det var da en fed oplevelse at lige få lov til at og lige give den gas foran. Ja, ja, ja. I'm the leading man in the band, and I don't care who you are. I just wanna party, and I wanna be a star. Listen now and listen carefully. You're the one I want. You're the one for me. Try to keep it alive. Kaffe koppen, den er næsten kold. Og jeg har 100 kilometer stresset i min vogn. Vi ved mig. Jeg har 100 kilometer stresset i min vogn.